Jeg sidder her med Sammy. Han er en schæferhund. Han er 11 måneder gammel. Og da Sammy kom her, der rev han mig rundt i manegen. Ikke kun i snoren, men faktisk også i mit halsterklæde, fordi det stak sådan lige lidt ud. Og så rev han mig med ud på marken og, du ved, trækkelej, ikke? Pinde, trække og hvide pinde og jage og alt det her. Og nu øver vi lidt med de her små hunde, fordi de er også en del af det her med, at lige så snart at hunden den lærer ting, så kan den det jo. Det vil sige, lige snart den kan jagten, lige snart den kan løbe efter noget og sige, at jeg skal have fat i det, og hvis den så får fat i det, så bider den også på et tidspunkt. Han gør det ikke nu, fordi han kun er 11 måneder. Når han er mellem 1,5 og 2 år, og han ikke har fået lært, at det skal han ikke gøre, så sidder der muligvis en eller anden lille hund inde i flaben på ham. Og det gider vi jo ikke. Det gider hverken ejerne af den ene eller den anden hund, eller han faktisk, eller hunden. Sådan er det jo. Så vi skal træne de her pinde ud. De her pinde, dem var han jo fuldstændig vanvittig på. Gå se, nu tager jeg lige sådan en her. Viser ham den. Så siger han, nå, det er også rigtigt. Det er sådan noget med, det må jeg vist nok ikke. Det var godt, skat. Så smider jeg den bare, og så giver jeg ham godbiden som alternativ til, at han ikke tager pinden. Ikke? Gå se, jeg tager en pind igen. Bare viser ham den, så siger han, den gider jeg ikke at have. Det er jo ikke, fordi han, at det er 800% ude af ham. Men vi er ved at lære det. Og det er indlæringen på, at det er, at den skal du altså ikke tage. Og den skal du heller ikke tage. Og den der skal du heller ikke tage. Og heller ikke, selvom det flyver rundt op i luften og gør sådan der. Så får han det her for det, i stedet for. Og det er jo ikke til at styre i en skov, vel? Prøv lige at se, hvor mange pinde, tror du, der er derinde. Der er pinde over det hele. Og det her jagt, det giver bare sådan en... At vores hunde løber efter hinanden og bider hinanden op i nakken. Også bare i sjov og de her ting. Og det eskalerer nogle gange, så at den ene hund synes ikke, det er sjov. Og specielt ikke, når det er store og små hunde. Det er sådan, de er bare sådan, lad lige være med det. Ikke? Jeg vil faktisk gerne have, at vi bare går og tuller. Så nu siger jeg, at han skal gå med. Jeg kan lige tage en pind eller to. Sådan her. Og Sammy, kom. Kom, dreng. Og så kan godt have, at vi bare tuller, så går vi en tur herned. Lige så stille og roligt, for han havde ikke roen overhovedet. På noget tidspunkt, og trak jo bare alle mulige vejen, altså som i at gå i pæntesnor, det var der jo slet ikke løst i hvert fald, altså sådan som vi gør nu. Kan I se, nu smider jeg den der pind igen, og en pind igen, og fordi han går forbi dem, så får han en godbid, så er han lige så stille og rolig. Og han ved godt, at de to andre der, de løber derind. Det har han helt styr på. Men det betyder ikke, altså hvordan skal han forholde sig til det? Du skal ikke noget, skat. Du kan bare gå her ved siden af mig og få en godbid. Det er meget federe. Sådan er det. Og det her, det er jo ikke fordi, at der, han ikke må lege med andre hunde. Må han gerne. Kom, Sammy. Ja. Må han gerne. Altså, når han har lært det. Alting er jo små steps. Alting er jo små steps. Sådan så, at som udgangspunkt, så må du ikke en skid. Og så lærer vi, at nu må du det, så må du det, så må du det, så må du det. Og i takt med, at du bliver sindssygt dygtig, så må du det hele. Du må alt, når du kan det, og du kan håndtere det, altså som hund. Og det er jo vores forpligtelse som menneske, at lære dem det. Det er klart, de her to små, de løber bare rundt. Ja, hvorfor? Fordi de har lært, hvordan at verden nu engang ser ud omkring det her. Vi kan jo se, om han lige vil have en tår vand hernede. Kom, skal han. Hvad er det, dreng? Hvad er det, skal han? Hvad er det? Kan du kigge på? Er der en godbid hernede? Hvad? Hvad er det? Ja, hvad er det, skat? Ja, hvad er det? Så går vi bare en tur op på engen. I stedet for. Og nu ved han sådan set ikke, hvor de små er. Han ved godt, de er her, men han ved ikke, hvor de er. Fordi nu har han jo haft ryggen til, jeg ved ikke, hvor længe. Men alt det her... I kan se, jeg går med en lang snor på 10-15 meter, ikke? Det er også, hvor han ikke kommer i trykke nu her. Fordi selvfølgelig må han også gerne lære at gå fri. Og det skal han også, fordi han bor på en gård, ligesom vi gør. Og han havde en hel masse med heste. Det er vi jo så i øvrigt kommet forbi. Det der med hestene, det har ikke den store værdi mere. Han var bare nervøs for det. Altså, hvad var nu det for noget? Og hvordan skal jeg håndtere det og alt det her? Og så de her dufte, det skal de have. Så kan I se, det kommer og smiler lige løbende dernede. Så hey, der mangler lige en. Så kommer de igen lige om lidt. Kom, dreng. Ja. Sådan det her. Sådan det her skal. Og så kan man sige, at det der er egentlig super kedeligt. Ja, det kan du godt mene. Men i min verden er det her med, at hundene bare tuller med os. Og egentlig bare er der. Læser avisen.
får lov at læse avisen, og bare er der. Det er lige pludselig en hund, der begynder at komme i mental balance og fysisk balance. Så vi egentlig bare har det her med, vi går en tur sammen. Ja, ja, han kigger efter de små. Det må han også gerne. Fordi det handler om, det er jo, at hvordan skal han forholde sig i forhold til det billede. Og der, sådan der, så kommer han hen til mig, så får han en godbid. Fint. Giver det masser af godbider? Ja, det gør det. Får du løn for at gå på arbejde? Det håber du gør. Det gør de også. De får også løn for at gå på arbejde. Og sådan skal det også være. Og det er helt okay. Igen, når han kigger, at de går ind i skællet derinde. Hvordan skal jeg forholde mig? Bare sådan her. Og det er altså det her pinde. Pindeværk her. Kom, skat. Kom, dreng. Sådan der. Gør han lige. Sådan der. Åh, kløjs du i dem. Kan du få en til? Sådan der. Med ro på. Så prøv her. Det her kasten pinderbold, det giver bare så meget uro. Det giver så meget, at din hund den kommer ikke i balance. Den får ikke ro på. Den slapper ikke af. Den gør ikke, som han gør nu. Egentlig bare står og er der. Du må selvfølgelig selv, om du gør det. Jeg har sagt det 1000 gange, lad nu være. Men du må selv om det. Det skaber bare stress. Hvad jeg ved i dag, hvis jeg vidste det for 30 år siden, så havde jeg aldrig trænet hund i 20 år, som jeg har gjort. Aldrig. De sidste 10 år, som jeg har trænet, har jeg trænet på en helt anden måde, med ro og alt det her. Jeg syntes jo selv, at det var, at jeg havde været... Der var du, skal. Tilbyder du dig? Ja. Ja. Takket. Takket. Jeg synes jo selv, at det var, at jeg har haft verdens bedste hund. Det har jeg også. Der er kun lige én forskel. Du ved, man har den der hund once in a lifetime. Og den har jeg nok haft. Problematikken er bare, at hun var sindssygt stresset. Hun kunne alt, som i alt. Vi kunne gå på tagryk, vi kunne gå på stiger, vi kunne hvad som helst. Men hun var også stresset. Og det er jeg ked af i dag. Der er ikke noget at gøre ved det. Ja, hun er jo ikke mere. Det er jo mange, mange år siden. Men der besluttede jeg mig for 10 år siden om, at det her det skal se anderledes ud. Og det er jo så det, vi går og laver i dag. Så med ro på, slapper af. Prøv at lave nogle hunde, der ikke er stresset. Prøv at lave en hund, der er stille og rolig. Så god arbejdsløs til jer andre. Kom, dreng. Godt, skat.